To mænd sidder i en bar. Du, Svend, Bjarne, jeg tænkte på, vi kunne have noget problem, hvis jeg sådan kom til at duske Lis. Min Lis? Ja, din Lis. Nu leger jeg hende normalt lige på timebasis, vel? Men vi to har jo kendt hinanden i mange år, ja, det så har vi. Det har vi. Måske. Det. Ja. Men det var fordi i går, jeg sad på venners hjem og fik en lille en. Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Så skulle jeg ud og strande. Og så stod en lille streg, skulle jeg slå. Der stod hun derude på toiletterne. Og hun har den der dejlige, runde bagdel. Ja, en pariser mås, ja, det er, hvad hun har, ja. Ja. Men så kunne jeg ikke, dyne mig. Hun stod simpelthen, jeg var så fristende. Ja. Så jeg gik simpelthen over og knaldede hende. Du knaldede hende? Ja, det gjorde jeg. Min Lis. Din Lis. Og fandme er et godt knald. Hun har fandme en dejlig mis. Ja, en dejlig stram mis. Ja. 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 En dejlig våd. Ja, så vender vi dele, ja, ja. Ja, det er okay, når det er dig, ja. Bjarne. Ja, det er, tak skal du have, Svend. Tak skal du have. Skål på ja, det. Ja, skål på det.